Skavanker ellers? Hvad skal du? Skavanker. Nej, hører lidt dårligt. Hvad er dit navn? 29 her også her. Ud af døren til højre. Nu bliver det, han allerede over her. Det er lort. Hvad er det for hårdt? Herr Oberst, kompagniet rundt 29. Herr Oberst, rekrut 29. Forfra. Herr Oberst. Værsgo. Jeg har ondt i ryggen, så overall, så er det bare en god dag her, ikke? Du har det gode fartøj, ikke? Ja, ja. Jeg bliver beskrevet af, så du bliver godt hurtigere. Ja, jeg løber foran dig. Jeg er bare rigtig glad for at være her. 29. Du graver sig af helvede til. 29. Vi nærmer os meget op. Pisse lortepik.